Vi er klar til at fyre den af på ladet. Værsgo, Lise Hårvik. Tak for det. Are we really happy in this lonely game we play? Looking for the right words to say. Searching but not finding, understanding anyway. We're lost in this masquerade. Both afraid to say we're much too far apart. From being close together from the start. We try to talk it over, but the words got in the way. We're lost inside this lonely game we play. Kom herned en gang. Og pas på trappen, den er en lille smule våd. Skal du have en hånd her? Det går. Tak. Tak skal du have. Lise, nu var det jo et rigtig lækkert jazznummer, du gav os nu, men du blev faktisk Danmarksberømt i en helt anden genre. Ja, jeg vandt jo Melodi Grand Prix i 1986 med Du er fuld af løgn. Mm. Ja, hvordan var det dengang at blive landskendt lige fra den ene dag til den anden? Jamen, det var helt fantastisk. Altså, dengang var det jo kun én tv-kanal, så når man har været i fjernsyn, så var man bare kendt dagen efter. Så når jeg står her, så minder mig om de gamle dage, hvor jeg stod på blokvognen og sang for tusindvis af mennesker. Det er skønt. Bliver du stadigvæk forbundet til den sang? Altså, kan folk genkende dig på grund af den sang? Ja, stadigvæk. Det er helt utroligt. Mm. Hvad hedder det nu? Nu spiller du mest jazz. Ja. Hvorfor har du skiftet genre på den måde? Hvorfor lige jazz? Jamen jazz, det har jeg sunget, siden jeg var teenager. Min far er jazzmusiker, så jeg holdt den mange, mange års pause, men så fik jeg blod på tanden, da jeg lavede en sang på min fars plade for nogle år siden, og så indspillede jeg så en CD selv, og så har jeg så fået de her fantastiske musikere med, som er to fra Odense og en fra Vejle. Så det er jo dejligt. Er det muligt at høre dig spille med dit band her på Fyn i fremtiden? Vi har ikke noget fast på programmet, men jeg håber der i løbet af efteråret, at vi får, at vi får nogle arrangementer i hus. Men vi er alle sammen så travlt optaget på andre fronter. Så. Ja. Lise, her i Truckstop, der har vi en tradition med, at vores kunstnere skal male lidt på ugens maleri. Ja. Og det står lige herovre. Kan du
Overskuddet går så til Børnecancerfonden, når vi sælger maleriet i morgen. Og Lise, jeg kan sige, at vi har allerede fået tilbudt 2.000 kroner for maleriet indtil videre. Tror du, det er mere værd, når du er færdig? Jamen, det er jeg helt sikker på. Det bliver helt ubetaleligt. Så ja. Det lyder godt. Hvis du vil tage penslen og gå i gang. Jamen, tak for det.